nu og venter på, at vi skal til at spille årets sidste elevforestilling for et helt vildt stort publikum her om 30 minutter. Ja, og det er et stykke, der hedder Studio 77, som vi har været så heldige at få lov til at instruere i år. Når vi bygger den her teaterkoncert op, så øver vi de to første weekender i januar. Ja, og det er sådan, at den første weekend, der er det er alle lidt ude i forskellige grupper og får styr på de forskellige ting. Og så samler vi så det hele her i anden weekend og kommer op på scenen, hvilket er helt vildt magisk. Så lige pludselig hænger det hele bare sammen. Det er jo en forestilling, hvor at alle kan være med. Der er kun auditions på meget få ting, og ellers er der plads til alle. Vi er over 200 frivillige i år, der er med til forestillingen. Og det er et helt vildt stort projekt, som fylder meget efter skole, men som knytter skolens elever sammen i et helt unikt fællesskab. Hvis det er sådan, at du vil høre mere om den her teaterkoncert og mere om det her elevfællesskab rundt om, og måske også høre et par numre fra forestillingen, så kan du komme til orienteringsaften tirsdag den 22. og se rudstykker fra forestillingen. Det vil vi i hvert fald glæde os til.